Her er en omskrevet version af din information i form af et skript til din FC København nyhedskanal, hvor du taler med fans af FC København-holdet. Værter står foran FC København-logoet. Vært 1. Hej, kære FC København-fans. Vi har nogle interessante nyheder fra træningsanlægget i dag. Vært 2. Ja, det har vi virkelig, og det er noget, vores chef, Jakob Nestrup, har lyst til at dele med jer. Videoklip af Jakob Nestrup, FC København-chef, der taler til pressen. Jakob Nestrup: Hej alle sammen, jeg har nogle tanker, jeg gerne vil dele med jer i dag. Jeg har bemærket, at medierne har haft en tendens til at fokusere på vores defensiv i denne sæson. Vært 1. Ja, det har de virkelig, og det har fået Jakob Nestrup til at gruble. Jakob Nestrup: Jeg synes, det er interessant, at nogle gange kritiserer folk os for ikke at levere underholdende fodbold. Det er en tanke, jeg gerne vil dele med jer. Vært 2. Det er en sjov betragtning, Jakob. Og du har helt retorisk. Jakob Nestrup: Jeg kan ikke lade være med at tænke, hvis situationen var den modsatte, ville spørgsmålene også være det. Vi har lukket 3 mål mere end Brøndby, men det handler ikke kun om det. Vært 1. Jakob har retorisk. Det er ikke kun antallet af mål. FC København har været utroligt målfarlige i år. Jakob Nestrup: Vi er faktisk det mest scorende hold i år. Jeg ved, at I, vores fantastiske fans, ville stille spørgsmål, hvis vi havde lukket færre mål ind, men scoret flere. Det er en interessant observation, ikke sandt? Vært 2. Helt sikkert, Jakob. Og nu ser vi frem til aftenens Champions League-opgør. Vært 1. Ja, FC København vil blive udfordret igen, når Manchester United kommer på besøg i Parken. Vært 2. Kampen fløjtes i gang kl. 21:00, så sørg for at tage plads foran skærmen og heppe på vores hold. Vært 1. Tak fordi I var med os i dag, og lad os sammen støtte FC København.